Velkommen til Virum Gymnasiums vidunderlige verden af visdom og vision. Velkommen til Intro Night. Det skal være sjovt at gå i skole, ikke? Tillykke med din nye VG-iPad. Læring gennem leg, som vi siger. Vi lever i en globaliseret verden. Vores elever skal ud og opleve tværkulturelle dannelsesrejser. Hvad siger du til din egen studie-segway? Bevægelse fremmer nemlig indlæring. Virum Gymnasium. Mindre gøjl, mere gymnasium. Husk at søge gymnasie senest den 1. marts.